Københavnerne vil ikke have en betalingsring rundt om centrum af byen, det mener Venstres Martin Geertsen at kunne bevise. Han har nemlig lavet sin helt egen undersøgelse, og ifølge ham så siger 58% af de københavnske bilister nej tak til at skulle betale, hvis de vil have bilen med ind i byen. Forslaget om den her betalingsring kommer fra Socialdemokraterne og SF, som i stedet vil sænke billetpriserne på den kollektive trafik. Dødstallet